Velkommen til Love Fitness nummer 82. Vi har 20 minutters træning på. Og... undskyld. Vi har 20 minutters træning. Den første, de første 5 minutter, det er burpees. 5 forskellige burpees, hvor kun den første er uden armbøjning. Resten er med armbøjning. I kan altid lave dem selvfølgelig uden. Så er der 5 øvelser, hvor vi er lidt konditionspræget. Og så er der de 5 burpees igen. Og så er der så kondition til sidst. Så det vil sige, at I kan vælge at køre en runde. Det er 10 minutter, 2 runder er 20 minutter. Vi skal ikke bruge noget udstyr. Det er bygget op 10-50, stille og roligt. Vi håber selvfølgelig på, at den presser max ud af alt, hvad I kan orke og overskue. Og det er bare at give den max gas. Sørg nu for at lytte til jeres krop. Ha' et spejl, så I kan tjekke, laver I øvelserne rigtigt. Lyt til de anvisninger, jeg kommer med, og ellers bare sørg for, det gælder ikke om at lave så mange som muligt, men at lave dem perfekt. Det vil sige, ikke lave orm i en armbøjning, så hvis jeres armbøjning begynder at hænge, så lad være med at lave armbøjning, så lav burpee uden armbøjning. Men sørg for nu at holde jer selv i gang, lad være med at stoppe op, og lad være med bare at tænke, så holder jeg bare lige pause til bip-lyden, den biber. Så prøv at lave en modifikation af øvelsen, så I kan fortsætte indtil øvelsen er slut. Det var bare lige et lille fif. Jeg starter tiden, og de første 10 sekunder er pause. Og så den første, som sagt, burpee er uden armbøjning. Det hedder en frogger burpee-agtig ting. Så det vil sige, at I kommer ned her, så løber I til siden, eller til siden her, og op. Sørg nu for at komme ned her. Hold bagdelen nede i frogger. Her bagdelen nede. Kom op. Der er 20 sekunder tilbage af første runde. Og burpee. I kan vælge, om vi kører både frem og tilbage. Kør ind under. Og tilbage igen. Herfra. Ind. Hop op. Tilbage. Igen. Pas på,
det ben, I har løftet, skal helst ikke ned og røre på noget tidspunkt. Heller ikke her. Touch floor. Her. Husk nu, når I kommer ned her. Bagdelen tilbage. Ned. Ret ryggen. Jeg tror, I ikke runder her for at komme ned. Men retter ryggen her, benene ned. Eller bagdelen ned. Fortsæt, fortsæt. Åh, for søren. 9 sekunder. Han er så hård. 4 jump lunges. 4 feet claps. 1, 2, 3, 4. Prøv at se, om I så kan huske
Tag andet ben tilbage først. Så hopper I med her. Den første er ski jump eller frogger jump burpee uden armbøjning. Husk nu, når vi kommer til etbens burpee, hvad for et ben I brugte sidst, så skal I selvfølgelig bruge det modsatte. Uden armbøjning. Mine fødder skrider helt vildt på det her gulvtæppe. Whew.
burpee. Opposite leg. Ind her, fødder samlet. Get your knees up. Få knæene op. Op, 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 op. Bare sørg for at få benene wide, wide legs, knees out. Pas på, når I står her, at jeres knæ ikke søger ind. De skal blive ude. Pres dem ud af. Pres dem ud af. My number one hate exercise. No swings with kettlebell and pendulums are in the first place of number one hates. Op.
4 jump lunges. 4 feet claps. En, to, tre, fire, en, to, tre, fire, en, to, tre, fire, en, to, tre, fire. Må man sige. Puls op. Og man kan jo sige, at vi får jo lavet rigtig meget planke, rigtig meget squat, rigtig meget armbøjning, lunges, balle. Det er en all-round træning, vi har lavet i dag, må man sige. Håber, du synes, det var sjovt at være med. Og vi ses lige pludselig igen. Hej.